Goofy. Yeah, stop, sit. Yeah. Come. Der er lige lidt til fryseren, og det gode ved, at nu når jeg har skudt det på halsen, det er, at der ikke går noget af det andet kød til spilde her. Men det er selvfølgelig mest sikre at skyde her. Og det er også det, er også det jeg normalt praktiserer.